Og hvad er din over... Du er overrasket. Det, du har ikke set nogen menneske i 50 år. Hvad siger du så? Nej, det er mig, der har ikke set det. Nej, men jeg bliver jo selvfølgelig også bange, når det er. Så hvad siger du? Siger du, så siger noget. Hjælp mig! Okay, så lad os se, hvad det viser. Prøv en gang til. Jeg hjælper dig her. Så siger du en gang til. 3, 2, 1, 2. Hjælp mig! Hjælp mig! Kan du høre det? Hjælp mig! Hjælp mig! Ja, og hvad er du for en? Jeg er Og hvad sker der for dig? Du skal du løber efter hende der Sara, tænker jeg. Ja, du siger noget. Ja, det er mit blod. Ah, okay. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Yes! Blod! Okay. Pas på, når I holder de her smartphones, så hold dem lige i vand. Ej, nu gjorde du det igen. Så nu skal du sige det en gang til. Prøv at se her. Nu forsvandt din lyd. Ej, pas hvorfor? På, jamen, fordi når I holder den på den her måde, så starter den og stopper den igen. En gang til. Yes, blod. Yes, blod. Og så skruer du ned. Og så, og hvad siger du? Ja. Jeg skal sige, du var... Der er ikke så mange, der har været her i 50 og 100 år. Yeah! Og det siger du meget overrasket. Er du klar? Hvad skal jeg så sige? Det jamen, der er jo ikke nogen, der... Sådan helt overrasket, du spiller hånden op. Oh, jamen, der er jo ikke nogen, der bader her i 150 år. Yippie! Okay, 3, 2, 1, 1. Der er ikke nogen, der har været her i 150 år. Yippie! Okay, det var langt. Ej, lad os prøve, at det ikke vender om. Hold dem helt vandret, altså. Hvad skal jeg sige? Hvad skal hun sige? Hvad var hun? Du skal sige, ja! Okay. Sige, der er to varvulve, der forfølger dig. 3, 2, 1, nu. Hjælp! Okay, yes. Har I alle sammen fået en? Nej. Vi er mange. Hvad skete der? Den skal lige... Malika. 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 Det har du lavet for mig. Og hvad er din? Jeg er out of dog. Hun jagter også. Okay, så hvad siger du? Jasen. Ja. 3. Jeg glæder mig til at æde dig. Okay, hvordan siger du det? Jeg glæder mig til at æde dig. Det er meget farligt. Stor farligt. Jeg glæder mig til at æde dig. Kom helt tæt på. Ja! Jeg glæder mig til at æde dig. Okay, er I klar? Pas på med mobilerne. Hold den helt vandret hele tiden, ikke også? Det er ligesom, hvis I holder et glas med vand, ikke også? Jeg har hovedet vand. Godt. Hvis I vender dem, så forsvinder.